Jeg plejer at sige, at folk, der ikke har en holdning til, hvilket tag de skal have, de ender med at få et betontag. Og det er jo også rigtig smukt de første par år. Så er det skaden begynder at komme. Taget begynder at falme. Og så har du ikke det tag, som du i virkeligheden fik fra starten. Mit råd til dig, det er, at du sætter dig ind i mulighederne, der er. Sådan så din familie får det tag, I kan være glade for i flere generationer.